Ja, god aften. Nå, mens jeg var på vej hjem fra de gamle, så fik piraten sgu Wii Gamers. Og udover det, så angreb en gut fra noget tysk halløj. Og jeg er faktisk rimelig glad. En level 60 player. Og jeg vil lige se. Nu har han godt nok mistet lidt jo. Jeg ved ikke om han har healet op igen, men han har 63 millioner. Har dræbt 61 millioner. Og har faktisk også sådan rimelig godt wargear. Uden at jeg har den store forstand på det endnu, så jo. Og så har han, lad os se, Gold Heroes. Og han har sin leder med. Og han sendte faktisk en lille smule grunts og cataphracts for lige at have kødskjold på. Lidt interessant, det har jeg ikke set på T3, men jeg har set det på T4. De forsvinder jo også, så alt andet lige, jeg troede han lige han mistede 68.000, det gjorde han jo ikke, han mistede 41. Så herregud, T3 altså, herregud. Det var nok også en af årsagerne til, at jeg vandt, men nu kan vi lige se. Hvis jeg fjerner mine til 1 og bare tager det råt på 2-3 til 2 og 3, så vinder jeg sådan en kamp her. Men så er den jo også noget dyrere i speed-ups og ressourcer. Nå, nok vrøvl. Lad os se en gang. Reptilian Riders, de smutter. Og Cataphract smutter. Og så rykker der noget Cavalry fra dem alle sammen en lille smule. Og vi skal se kampen. Og jeg tror det var en Cavalry. Jeg burde næsten sætte den til ranged. Jeg forventer et Cavalry angreb. Det tror jeg altså jeg gør fremover. For er det en lille gut, så der rammer mig med infantry, så og jeg står ranged, som er det dårligste til infantry, så vil jeg være så stærk, meget stærkere alligevel, at jeg vinder. Så jeg tror bare jeg har ranged fra nu af. Ja. Det er jo ikke en kæmpe sejr. Men en sejr. Det skal også lige sige, at jeg er gået lidt ned i talents. Det kan jeg lige vise en gang. Før der var jeg bare fuld skrue. Men det blev meget, meget dyrt i de her, hvad hedder de? De her guild coins. Så vi se, jeg har kun 88.000 lige nu. At skulle spække frem og tilbage. Og jeg vil gerne i gang med nogle af de store researches, så jeg har gjort det, at jeg har taget Research 1 og Research 2. Og så har jeg droppet. Jeg plejer ellers at have Squad Defense 1 helt oppe. Og det samme med Health. Jeg har bare taget for at komme videre heroppe af. Og har taget Training Speed 2 og Training Speed 1, tror jeg noget af. Men ellers har jeg bare kørt heroppe af. Squad Defense plejer jeg også at have. Squad Health plejer jeg at have. Og så plejer jeg at have Squad Health 2 også hele vejen op. Og så plejer jeg at have Infantry Offense 3 hele vejen op også. Men ja. Nu prøvede jeg sådan at sætte mig sådan lige mellem to stole, uden at gøre det helt. Så jeg håber sgu, at det giver på alligevel. Så jeg kan få trænet nogle tropper og
jeg kan få lavet nogle research. Ja. Der er jo ikke rigtig mere end at sige, end tyskeren skrev til mig. Cool, sehr gut, habe ich nicht mit gerechnet. Og det havde han jo ret i. Det havde jeg sgu heller ikke regnet med. Så svarede jeg bare tilbage, at det var også en overraskelse for mig. Og så skrev Kitsune til dem. Jeg ved ikke lige hvad, men altså, han er en sød fyr, og hun behøvede ikke at tage fat i vennen. Det var fint nok. Det er meget fint. Det er skide godt. Og hun er sgu guld værd for vores skilt, til dem der ikke ved det. Virkelig, virkelig fedt. Så tak for det, og det er resten selvfølgelig også. Hygge jer.